Silicienborgs rolle er at finde den allerbedste virksomhed blandt de 10 finalister, vi nu ser. Og det gør vi ved at kigge på ideen, vi kigger på teamet og potentialet. Vi har fået noget materiale på forhånd, og så møder vi også alle virksomhederne her i dag, og de pitcher for os, og vi stiller dem nogle spørgsmål, og så scorer vi dem bagefter. Vi vurderer virksomhederne ud fra ideen. Er ideen god? Er den ny? Er den gennemtænkt? Er der en god plan? Vi vurderer teamet. Har de både de tekniske, kommercielle, ledelsesmæssige kompetencer, der skal til for at bygge en virksomhed? Og sidst, men ikke mindst, altså, hvad er potentialet? Kan det her virkelig blive en scale-up-virksomhed? Kan det her blive en stor virksomhed?